Held og lykke til alle de nominerede. Nu er det så øjeblikket, hvor jeg skal introducere aftens vært, Troels Lyby. Jeg synes ikke, jeg har set ham ude i lobbyen eller andre steder, så det kan være, at jeg lige skal give ham et kald. Sit tight. Jeg troede, det ville blive en helt almindelig dag. Den startede med, at jeg lå i min seng. Jeg havde allerede trykket på snusknappen 4 gange. Alt var, som det plejede. Men pludselig ringede telefonen. Det skulle vise sig at være skæbnesvangert. Hallo? Godmorgen, Troels. Godmorgen. Hvem taler med? Det ved du godt. Vi har et tilbud til dig, du ikke kan afslå. Hvad er det? Det er blevet din tur. Min tur? Til hvad? Du skal være vært på årets boliguddeling i Bremen. Det går ikke. Det kan jeg sgu ikke. Jeg har ikke... Nej, please find en anden. Kan ikke finde en anden? Altså, der må være nogen, der skylder en tjeneste. Hvad med Nikolaj Lie K, som skylder jeg fandme en tjeneste, hvis nogen skylder en tjeneste. Jeg har min kunstneriske integritet på en helt anden måde. Jeg er ikke en dansende abe på den måde. Jeg har aldrig gjort noget kommercielt for pengenes skyld alene. Troels, så prøv lige at vente om og se, hvem der ligger hos dig i din seng. Jeg prøvede at ryste chokket af mig. Det har altid virket beroligende på mig at polere en bil. Til slut så skulle jeg videre til et job ved en fest i Rungsted. Jeg kunne ikke rigtig ryste tanken om formandens trussel af mig. Og ganske rigtigt. Drengene! Hey. Drengene har fået bil, de har fået hus. Hvad? Drengene har fået bil, de har fået hus. Hvad siger du? Jeg fucking flækker dig og flækker din bror. Kom her, din brugs. Prøv lige at se det igen. Jeg fucking flækker dig og flækker din bror. Kom her, din brugs. Jeg forstår simpelthen ikke, hvad du siger, mand. Jeg fucking flækker dig og flækker din bror. Kom her, din brugs. Altså, hvis vi leder efter... Der ligger en rigtig god købmand lige hernede, som har... Nej, det var ikke... Okay, Jeg fucking flækker dig og flækker din bror. Kom her, din brugs. Parlez-vous français? Ej, hey, fuck, stop! Prøv at det er ikke min bil, det der, mand. Det er hvad jeg kan, din fucking fuck. Hvad laver du? Mads, det var mig. Sorry. My bad. Det var helt åndssvagt. Det var et vådeskud. Nej, du kan ikke lægge noget i det. Vi ved godt, det ikke... Vi ved godt, det ikke var dig, der... Hæng! Se! Et mirakel når jeg ud til festen i Rungsted og får klædt om i tide. Men der er noget galt. Jeg mærker hurtigt en underlig chikane for omgivelserne. Simon, ikke for tæt på. Nej. Hvad laver du? Simon! Den slår dig ihjel! Nå, cashewnødder. Au, her, Bilhu! Au! Au, lad os her! Til sidst jeg tænker,
før jeg besvimer, det er, han må have puttet noget af de cashewnødder. Troels? Og da jeg vågner op, så er jeg et helt andet sted. Har du fået tænkt over vores tilbud? Jeg gør det ikke. Det er nu en drøm, det her. Au, Kim for helvede. Du plejer sgu da at uddele hjerter. Nu må du mande dig op, Troels. Det er virkelighed. Du skal på lige om lidt. Du har taget imod vores tilbud. Vi er en lille forening af filmkritikere, ubestikkelige, hæderlige Og velformuleret. og velformulerede, ikke mindst. Du skal danse for os. Du skal på lige om lidt. Jeg forstår det bare ikke. Hvorfor skal det lige være mig? Troels, det er et spørgsmål om at have det i generne. Det er et spørgsmål om naturtalent. Og så var der ikke andre, der kunne. Jeg ved bare ikke, om jeg kan finde ud af det. Selvfølgelig kan du finde ud af det, abekat. Så er det bare ind og dans. Okay. Okay, det er en kæmpe misforståelse, det her. Okay, jeg kan ikke. Hvad nu? Okay. Jeg tror helt skidt, jeg ved ikke. Jeg skal... Det går pigerdansen. Prøv at smutte. Okay. Jeg ved ikke engang, hvad fanden jeg skal synge her, mand. Nymphomaniac, maniac on the floor. Okay. Nymphomaniac, maniac on the floor. And she's talking like that to me. Okay. Nordvest, gutterne giver den gas. Nordvest, langt ud på Højbroplads. Nordvest, der er nogen, der har det skidt. Nordvest, jeg kommer der ikke særlig skidt. Okay, jeg gør det sgu. Så gør jeg det. Jeg får alle de nominerede sgu sammen. I want to walk with you all night, ride you into the sunlight. I want to walk with you all night, dance the night. Er den ikke nomineret? Altså, Tarok, en film om en hest? Den samlede Danmark? Kom den ikke ud i 180 kopier eller sådan noget? Nå, for satan. Okay. Okay, hvad så? Okay, jeg finder på et eller andet. Ding. Dong. Vinterbær. Er du her? Hos os. Det var synd med den golden globe. Men for en Bodil er der håb. Fuldstændig fandt og sover med. Den må vi fandme huske at det slider grener fra granit og hold kæft i sved, mens vi sad i mørket og græd. Så her på Bremen, der sidder cremen,
Rettet til, at alle er så pænt klædt på, undtagen Thomas Bo og Anders Thomas Jensen og Pilo. Hvad er der galt med at tage smoking på og få pusset sko? For eksempel som Christoffer Bo.